3. Nok derfor. Det er nok derfor, de slås sådan. Det tog han om en hund. Hej Maja. Nej, der er 3. Den lyder faktisk fed. Kan det ikke komme fri? Jo, det kan de godt. Men de slås om en hund. Den store dernede, det er en hund. De 2 andre, det er hanner. Det er klamt at tænke på. Du ved egentlig, hvem der vinder. Om det er Grimpotten eller ej. Er det der din telefon? Nej, det er ikke min telefon. Det er videokamera. En meget lille flad telefon. Ja, fuck det. Den virker. Christoffer, han troede, det var en kæmpe sten. En sten, som det bevæger sig flot, Christoffer. Eller de krapyl, de har godt lyst til sten. Så til. Ja, I skal lidt ligesom også bevæge jer. Jeg tror godt, de ved, vi er her. Jeg tror godt, de ved, vi er her. De er helt svinet ind. Den er klam, den er klam. Den nederste er også klam. Ikke? Goddag. De ved godt, vi er her. Bevæg jer nu, I røvkøter. Jamen, jeg tror, Som det så er fordi, frøer. de ved, vi er her. Og vi filmer det. Ja. Vi prøver at gøre om, hvor de ikke kan se os. Vi stopper her. Ja, nu begynder de der at bevæge sig lidt. Tag den. Ja, det er så forkert på mange måder. Det sjove er, at vi slipper for at lave de der tunge later. Ja, det er det cool af det. Wow! Se! Den ene han vandt. Nu tror jeg, at de vil have lidt privatliv. Det fik de ikke. Du får ikke privatliv, dit krapæl. Krapyler. Ja, I får ikke privatliv. Jeg går ikke med dig, dit lort. Du er ikke noget værd længere. Nu er det bare 2 fra hver, der knælder. Ja, mens de går, det kan jeg godt lide. Det er faktisk fået nok. Okay, kan man lige Så det var den der frø, der vandt. Mm. Wow. Ja, du kan bare sidde og glo. Ui! Så nu være med at irritere. Det er hvorfor. Irritere de 2 steder. Hallo, I lortebæ. Jeg skulle bare vente på, at de bliver kørt over, mens de ligger på hinanden. Ja, smash! Så ryger der lige 2 frø på en gang. Så der bare frøen voldt ud over hele. Så kom det lige. Vi er faktisk heldige, hvis du godt det. Vi skal ikke lave noget i timen. Hvornår skal vi holde og gå ind og lægge den op? Men vi kan se videoen først, så kan vi lave en ny. Ja, nu begynder de at sige, øj, igen. Eller hvad fanden det nu er for de lyder. Det er hvordan de ligger og stunder. Ja. Og så jeg synes faktisk, den her video her, den bliver ringe. Den gør. Jeg holdt da kæft deroppe. Jeg tror også, det er derfor, de skriver. Jeg tror, morerne skriger, fordi de snakker. Ej kæft, jeg tog for jer, der prøver at have et privat forhold. Hold kæft. Vi spolerer det faktisk. Skal vi rende ind og lægge den her op og se? Hvor var jeg sagde, jeg skulle holde kæft? Skal vi stoppe nu?